Ellers tak, du, men jeg har virkelig brug for din hjælp. Det var på tide. Marceline, vil du med i bisen med mig? Vi skal lige snakke. God aften, min skat. Det er os to i nat. Finn, du og jeg skal ikke ned ad den vej sammen. Sammen? Kan vi vandre på hele jorden, min engel? Specielt derhen, hvor der ligger en biograf. Okay, og hvem har lige lyst til at tage biffen med? Hvad siger du til mig nu? Jeg skal nok give popcorn. Du gør mig på nerverne. Så lad os lave noget sjovt, som at tage biffen. Nu smutter du. Finn, jeg kan lide dig, men... Brødekarm! Nej! Hør så efter. Vi to skal ikke i biffen sammen. Jeg kan bare ikke lide dig på den måde. Det er jeg ked af, Finn. Det er bare... Jeg vil ikke være din kæreste. Kæreste? Hallo, jeg vil bare i biffen. Men alle hader mig jo. Men du vil ikke have, at vi skal være kærester? Hå? Nej. Biffen! Hvis du ikke leder efter en kæreste, hvorfor har du så lejet Don Juan hele dagen? For Jake siger, at til par aftener, så er der særlige krav om at kysse og være vildt romantiske sammen og den slags fisk. Har jeg virkelig sagt det sådan? Jeg skal da nok tage med dig, Finn. Okay. Ja, som venner. Selvfølgelig som venner. Men nul tunge. Ja, hvad? Og hvad? Hvor er det fedt, at jeg endelig kommer til at se den her film? Åh, min skat. Så er det vist farvel. Nej, ikke farvel. Lad os sige adjø. Paften stinker.